Kender du det? Du sidder derhjemme, og du tænker, at du har lyst til at komme ud og bevæge dig, dyrke noget motion, spille noget bold. Kender du det, at du har lyst til at være en del af et helt unikt fællesskab? Så er det sådan, at i Tønder Kommune, der får vi snart en helt fantastisk og helt unik idrætsforening. Og i den her idrætsforening, Idræt for Sindet, Tønder Kommune Idrætsforening, der kan vi hjælpe dig med at finde motivationen, bane vejen ind i et rigtig spændende, rigtig sjovt fællesskab. Hvad laver vi så i den her unikke idrætsforening? Jamen, vi spiller badminton. Vi spiller floorball, i hvert fald når vi får lov til det. Lige nu der går vi ture, vi spiller kongespil og stigegolf. Vi spiller andre boldspil, som du har lyst til at være med til at bestemme. Vi spiller paddeltennis, vi dyrker yoga, og vi træner i forskellige fitnesshold. Alle aktiviteter, hvor vi tager hensyn til dig og dit niveau, og hvor der er plads til alle. Foreningen er for dig, som synes, det kan være lidt svært at komme ind i et helt nyt fællesskab. Idrætsforeningen er også for dig, der er psykisk sårbar, pårørende eller har nogle andre udfordringer. Her i foreningen der er vi alle sammen lige, og det er dig, der er med til at bestemme både, hvad foreningen skal hedde, men også hvilke aktiviteter vi i fremtiden skal afholde. Det skal være så billigt som muligt. Vi kører med nogle unikke klippekortløsninger, hvor alle os kan være med. Hvor er vi henne? Jamen, vi er i Tønder. Vi er i Skærbæk, og vi håber på at komme til Toft. Hvem er jeg, og hvad laver jeg i det her projekt omkring Idrætsforeningen? Jeg kan være din støtteperson og kontaktperson. Jeg kan være din træningsmakker, komme med gode råd og god vejledning. Jeg kan også bare være din instruktør og din træner. Det er helt op til dig. Spørgsmålet er, om vi ses i den kommende idrætsforening i Tønder Kommune. Jeg vil gerne give min fulde opbakning til Idræt for Sindet i Tønder Kommune. Det er rigtig glædeligt, at der nu er kommet et idræts- og foreningstilbud til sårbare grupper, men også til andre, der har lyst til at være med. Nu er der mulighed for at være sammen, hygge sig og have det rigtig dejligt, samtidig med, at man dyrker idræt, men også bare for at være sammen.